Har du husket at bestille en flæskesteg sandwich på vores hjemmeside til Måløv Mødes, som jo er på lørdag her næste uge, lørdag den 1. juni. Hvis man bestiller i forvejen, så koster sådan en sandwich her, den koster faktisk kun 30 kroner. Hvis du bestiller på dagen, så bliver den noget dyrere, og så er vi ikke sikre på, at vi har til dig. Man kan også komme ned og prøve vores kreaaktiviteter. Dem kan du se nogle af her. Det kunne være, at man gerne vil prøve at snitte et kokosmykke, måske sådan en valehale, hvis man kan det. Eller sådan en lille klods, som er nem at have gøre, som man kan brænde. Man kan også prøve at lave et juletræ måske. Der er masser af forskellige muligheder. Et læderarmbånd, som man kan snitte i. Og man kan selvfølgelig også, hvis man skal udfordres rigtig meget, så kunne man jo prøve at eksperimentere med at lave en ski med et kædeled i. Der er masser af muligheder. Kom ned til Måløv Mødes næste lørdag den 1. juni. Først nede i Måløv Hovedgade og bagefter hernede ved Tingstedet. Bestil en flæskesteg sandwich, hvis du skal have en god pris på sådan en.